Tak, Shani, fordi at du gerne vil være med til at fortælle os lidt om, hvordan det har været at flytte i din egen bolig. Ja, Du er flyttet fra hvor er du flyttet fra? fra Surup til Toster, Sønderby Torv. Det har været meget, siden jeg har haft lidt sommerfugle i maven. Ja. Nu kommer jeg lidt tæt på byen og alt muligt. Nu kan jeg tage busserne. Så det har givet dig lidt mere frihed måske, at du kan gøre nogle ting selv. Ja, Hvad gør du nu, som du ikke gjorde i Soderup? der er jeg mere med. Hvad er det for en følelse, det giver dig, når du er mere med? Så er jeg mere gladere. Shani, jeg kan se, at du har flag på bordet. Ja, det har jeg også. Ja, hvordan kan det være? Fordi jeg har holdt fødselsdag. Så du har simpelthen haft hele lejligheden fyldt med gæster? Ja, Jeg kan se, at du også har et køkken her. ja, det har jeg også. Ja, bruger du det? Ja. Tirsdag, fredag og lørdag og søndag skal vi selv lave mad. Mandag, onsdag og torsdag laver de mad nede i støttelejligheden. De er meget godt at flytte. Det er meget godt flyt. Og flytte sit eget. Tak fordi, at vi måtte komme ind i dit hjem. Selv tak. Det var dejligt Ja, at høre og se, hvor du bor. ja. Så tak fordi du ville være med. Selv tak. Det var hyggeligt.